Ham her havde Moroda sit der. Alt skal foregå med masker på grund af corona og sikkerhed. Den begynder at være virkelig irriterende. Hej, jeg hedder Oscar. Jeg er 15 år gammel, og jeg bor i Küsnacht i Schweiz. Hej, jeg hedder Caroline, og jeg er 11 år gammel. Jeg bor i Kuala Lumpur. Det er kinesisk nytår, og herude går de helt vildt meget op at feste. De elsker pynt, og så elsker de også fyrværkeri. Vi fejrer det ikke rigtigt, men i stedet for, så vil vi lave kinesiske longbao, og så vil vi sammenligne dem som dem, som vi køber. Så skal vi også ned og se en kæmpe fyrværkerishow. Nu her har vi så puttet ingredienserne i den her skål, og nu skal den bare blandes rundt. Jeg glæder mig rimelig meget til at se, om hvis longbao'erne de kommer til at smage det samme som dem, vi køber. Det er rigtig svært at rulle dem her, fordi at der går hul, og ikke hvordan de skal være så tynde. Og så er det så, at en mor putter det her, som der skal ind i. Og så skal hun folde hvis man er til smag. Det er rigtig svært. Men det lykkedes. Jeg er på vej til baskettræning. Noget, der er irriterende, er, at vi skal have mundbind på under hele kampen. Jeg bruger som regel et par stykker på bare én baskettræning. Og vi skal også have mundbind på i skolen. Det er også irriterende, at vi ikke må spille mod andre skoler. Så vi kan kun spille mellem os 7 mennesker, der går. Hvilket jo ikke er så meget, men sådan er det bare. Nu skal vi ned og så vente en halv time, og så er der fyrværkeri. Grunden til, at de bruger fyrværkeri, det er fordi, at det skal skræmme væk de onde ånder. Hvad? Rundt om træet? Mm. Men brænder det så ikke her? Og jeg synes bare, det er sindssygt, at man vil gøre det der. Jeg fik lige det her i skoen. Jeg tror, de dårlige ånder, de er blevet mere end skræmt væk. Jeg skal have maske på nu, fordi vi skal til baskettræning, og selvom vi skal have træning, og det er hårdt og sådan noget, så skal man stadig have maske på. Alt skal foregå med maske på grund af corona og sikkerhed. Jeg går til basketball, fordi jeg elsker det. Jeg elsker at skyde bolden. Jeg elsker at være sammen med venner. Come on, man. And with the local DBC news tonight. Don't call it a comeback. I've been here for years. I'm rocking my pants. What's up with the beer? Making the tears rain down like a monsoon. Listen to the bass go boom, exploding. Oscar, you're so bad. Ja, så vi er lige færdige med basketball. Træningen nu, og det er temmelig hårdt. Ja, yeah, her har vi min ven Hudson. Han tror, hvis man taler tysk, er det også dansk. Det er temmelig sjovt, men jeg er også temmelig træt. Nu her skal mig og min mor ned og hente nogle bags, som der er købt, og så skal vi sammenligne dem til dem der, som vi lavede. Så den her sang her bliver spillet sådan virkelig tit. Den begynder at være virkelig irriterende. Se, ham her havde Moroda sit der virkelig hurtigt. Han folder den så. Nu her har vi så kommet hjem. Og her er vores longbaos. Og her er så de købte. Først prøver jeg så min... Eller vores longbaos. Jeg puttede lidt for meget af det der sovs i, men nu prøver jeg lige den anden til selve marken. Jeg kan rigtig nok godt smage, at vores hjemmelavede longbaos, de er ikke helt så saftige som de andre. Men ellers så smager det helt det samme. Hvis du gerne vil se mere vlog fra verden, så kan du klikke på det her link.